Hej alle sammen, og velkommen til den her video. I dag ved jeg ikke, hvad vi skal, men okay, det er... Først så vil jeg lige fortælle, hvorfor vi ikke lagde op i går. Og det er fordi, vi var rigtig trætte, så det. Men som sagt, jeg ved ikke rigtig, hvad vi skal i dag, så det er fedt nok. Men det ved jeg! Men det er jo kun posen. Nå ja. Nå, sådan. Så det. Nå, hvad skal der så ske? Nu ved jeg hvad vi skal i dag. Så, Men hvad er det for en gut, der lige kom ind fra siden af? det ved jeg faktisk ikke. Jo, det er Vester. Han går i min klasse. Hej Vester. Hej. Og han kom sådan lige fra det blå. Ja, jeg vidste Det det. var faktisk derfor, vi ikke lavede en video op i går, fordi vi havde så travlt med at slippe ham. Ja, men Jeg vidste jo ikke, han var her, så det er meget godt gået. Jeg ved ikke. Glemte vi at fortælle det? Ja, jeg har været her i døgn, men jeg har ikke set, at han har været her. Han er så stille og rolig, så det er fint. nu hvor vi ved, hvad vi skal i dag, så skal vi smage jelly beans. Og kameramanden her, vi får den lige. Og det er simpelthen 36 smage, som vi skal smage i dag. Og så skal vi hver for sig have en i munden, og så skal vi gætte, hvad for en det er. Skal vi lige prøve hurtigt at læse lidt op? Nej, det er ingen pointsystem. Okay, så holder vi os for ørerne. Nej, I må gerne vide, men jeg læser ikke. Altså, der er nogle spændende. Der er noget butterscotch, og noget sur lemon, og noget cranberry apple. Men det er så kun... Det er kun gode smag. Så det er ikke de sjove med alle dem, der sådan smager af bussemænd. Så den prøver vi i en anden video. Hvis I tør. Jeg gør, for jeg har allerede fået med leverpølse. Okay, vil I vælge en? Charlie? Nej, du skal vælge en der. Du lukker øjnene, og så skal du vælge en. Jeg er rigtig god. Så hvad er det, der får en først? Vi tager alle en på samme tid. Jamen, det er alligevel så... I må også gerne vælge en selv, det er fint nok. Så tager jeg den bare. Så vælger I, lukker øjnene, og så vælger jeg en, der ligger ud foran hver jer. Den her. Bare tag en lige. Må du gerne åbne den her? Ja, bare læg den her, og så tager jeg den her på Skal vi så bare tage en? Ja, så læg den. Og tager jeg din, Vester. Sådan, prøv at se. Nu har I jo valgt den, ikke også? Men I kan ikke se farven. Nej. Så. Det kan jeg. Så hvem får den først? Skal vi sige Ellie, hun Ja, skal vi ikke det? Skal vi starte derovre, så skal jeg lige vurdere, hvilken en jeg tror, det er. Skal vi kigge på? Jeg tror, jeg har gættet det. Så du lukker øjnene, Mulle. Charlie, vil du så give hende der? Og så åbne munden, så får du den lige... Får du den lige i munden? Værsgo. Du må gerne kigge igen. Det kan man ikke smage. Altså, det er i hvert fald ikke ulækker smag. Kan du gætte det? Den smager lidt syrligt. Det er tyrligt. Måske blåbær? Det er et blåbær. Godt gået. Så tager vi den næste. Det er mig. Så skal jeg lige vurdere. Er du okay, Charlie? Det er mig. Det er... Okay. Den ved jeg også være. Vil herr Vester give den til herr Charlie? Den er lidt sværere. Det er 2 ord. Den anden slags selvfølgelig. Ja. Jeg tror godt, jeg kan gætte det. Tror Er du? det ikke sådan noget slikblossom eller sådan noget? Slikblossom eller sådan noget? Slikblossom. Okay, Ja. det ved jeg ikke hvad er. Men er det budet? Ja. Så kan jeg fortælle dig, at det er, English blueberry. Min var dansk blueberry. Og så er det min tur. Fordi jeg Så er det... Ja, men jeg skal lige se. Jeg skal lige ud og se, hvad det kan. Hvad kan det være? Det er en, der er... Okay. Så det for at være ærlig, så ved jeg faktisk ikke helt, hvad det kan være. Jeg tror, jeg ved, hvad det er. Nu har jeg ondt i hænderne. Værsgo. Tak. Det kan være 1 ud af 2. Du må gerne kigge igen.
Det smager lidt af appelsinen til os. Det er vildt sødt. Okay. Altså, jeg troede måske, at det var den, der hed coconut, men det er det nok ikke så. Så kan det være en af 2 andre. Og så jeg skælder på noget appelsin. Okay, det kan være 2. Der er en, der hedder kiwi, eller også så er der en, der hedder peach bubble tea. Det er 100% peach bubble tea. Så det er fersken. Der er også nogle små prikker i. Nå, cool. Jamen, Nej, vi må ikke se det, farfar. nå, men jeg tror også, det er for langt væk til, I kan læse det. Der er kort, Nå. Ja, Ellie, hvis nu, at I vælger, lukker øjnene, og så vælger en til hinanden. Okay. Så Ellie, du lukker øjnene, kigger væk, har hovedet væk, og så tager du en og giver til Vester. Midt i. Må jeg gerne kigge? Må jeg kigge? Nej. Må jeg ikke kigge? Jo. Jeg skal have den. Det var egentlig faktisk mig, der skulle. Sådan der. Og så kan du vælge en til Charlie, hvis der er Vester. Uden at kigge. Nej, du må jo godt kigge, det er jo lige meget. Må jeg kigge? Ja, det er kun Charlie, der ikke må kigge, selvfølgelig. Og så skal du lukke øjnene, Mulle. Så må jeg vælge en til Ellie. Ja, lige nok det. Det er på forsøgsbasis. Den har vi du gemt. Så. Det må du gerne. Okay, skal vi starte fra den anden ende, så? Ja, så tager vi Vester først. Okay, skal jeg så... Hvad må jeg? Jamen, det er net. Ja. Jeg tror, det er... jeg tror... Ja! Ellie. Ikke pille. Hvad for en det er? Jeg tror, jeg ved, hvad det er. Men jeg er ikke sikker. Det smager blåsejs. Så kan det kun være god. Altså, umiddelbart. Så var mit bud, at det var en marshmallow. Det smager godt. Fordi det er den eneste grå, der er. Kan det godt være en marshmallow? Det kan kun være en marshmallow. Det er lidt dumt, du siger det, fordi jeg gætter på marshmallow. Jeg tror, det er meget marshmallow nu. Hvad gør det? Det er slåsejs. Okay. Jamen, så er det jo... så er det næste, altså. Igen, det handler ikke om at get rigtigt. Det handler om at bare have det sjovt at smage. Bare med jeg kigge? Ja, Charlie, ja, det må du godt. Jeg skal lige se hurtigt først inden. Det er... Men hvad hvis der er... Okay, jeg tror uden at gøre det, han kan smage, hvad det er, det der. Hvis det er det, jeg tror det er. Det er den der, det er appelsin. Det var dobbelt lækkert, Charlie. Jeg var godt smage det. Ja, men var det nu også det? Nej, vel. Det var dobbelt lækkert. Ja, det var det, men det er med smagen. Det var din. Det er okay. Ja, det var appelsin. Altså, det er lidt svært, fordi der er nogle farver, der ligger tæt på. Men hvad er de bedste bud? Appelsin. Okay, var den sur, var den ikke sur? Ja, den var lidt sur. Fordi jeg tror det var sour lemon, faktisk. Lille bitte sur. Lille bitte sur. Nu skal Ellie have en. Det skal hun nemlig. Og den her, det er... Det kan ikke være... Tak. Det kan kun være en. Klar. Åbn munden. Nej. Hvad er det nu? Hej, Jeg tror, den er... Der er nogen, der har fået den før, vil jeg sige. Der er en, der har fået den allerede. Og så er jeg ret sikker på, hvad for en det er. Er det ikke den der, som Charlie fik? Det er et land først, og så... English blueberry. Blackberry. Raspberry. Blackberry. Det var ikke den, jeg fik. Nej, det er faktisk rigtigt, men det var fordi, jeg sagde forkert. Det gik lige op for mig nu, da jeg læste det nærmere. Det var en English Blackberry, og ikke blueberry. Nå, skal vi tage den Jeg næste? vil sige nu, at nu skal du vælge 3 til os. Det kan jeg godt. Ja. Okay. Tag den der til os hver. Jeg tror 2 for. Det er da kun én til os hver. Okay, så vælger I. Så jeg kan Luk alle sammen øjnene.
Jeg kan ikke se noget. Jeg pauser lige, mens jeg vælger, så kommer I tilbage. Så har jeg fundet en til dem, og dem må I godt se, det er dem der. Så det er nogle spændende nogle. Og jeg synes, at hvem har ikke fået først? Det har Charlie. Jeg har ikke gået først. Nemlig. Okay, så får du den første. Yes. Og den her, ja, den er også lidt spændende. Luk øjnene. Frem med kroppen. Frem med kroppen. Frem med kroppen. Og den kommer der. Nej. Den smagte lidt af pæk. For jeg gætter på det dine fingre. Det var det også. Nu får du den rigtige. Og det er helt rigtigt, nu er den rigtige. Okay. Okay. Så vil vi høre. Det er sådan, det er 2 forskellige smage. Det har jeg alle sammen fået den her gang. Kan du gætte en af dem? Nej. Jeg tror godt, jeg ved det. Men hvad smager det? Sådan bare, hvis du skal... En mysterisk jellybean. Okay, skal jeg sige det? Ja. Det er tranebær og æble. Ej, hvad er æble? Charlie! Må jeg nu? Ja, det måtte da godt, Mulle. Så se, så skal jeg lige huske, hvad det er. Det er... Det er den der. Pas på, at det ikke drej, så får jeg Charlie lige... Så der. Jeg har det ikke. Smager det godt? Er det ikke jordbær? Nej, Hindbær? nej, Æble? nej, det er ikke en frugt. Det er noget, der gror, men det er ikke en frugt. Jeg sidder og filmer deroppe. Det er birding bot. Nej, Sugar apple. man kan få... Det er meget almindeligt, at is har sådan en smag. Hvad for noget? Det er meget almindeligt hvad? At is har sådan en smag. Åh. Sådan en meget neutral issmag. Så ved jeg, hvad det er. Brumbær. Den var hvid, eller? Den var hvid. Hyldeblanc. Altså, jeg tror, så er det bare gætværk. Det er bare, hvis du kan komme i retning af smagen. Det er fransk vanilje. Jeg kunne ikke gætte, det var fransk. Nej, men jeg tænkte bare vanilje. Det smager vel bare vanilje, går ud fra en. Nej. Nå. Smager her. Smager hindbær og jordbær, far. Hindbær og jordbær? Jeg tror lige, hvilken farve det er ellers jeg godt. får. Det må du ikke. For gud. Ja, okay, jeg er lidt i tvivl. Om øjeblik, jeg skal lige... Bam, bam, bum. Nå, Jeg tror, jeg ved. Den er... Jamen, så lad jeg lige give... Jeg tror, at det er... Der er åben mund. Vester, der tungen ind. Vester ikke. Ad. tungen. Du må godt åbne øjnene. Den ser sej ud. Den har en kraftig smag, kan jeg sige. Dip-dip-dum-dip-dap. Jeg ved allerede, hvad det er. Er det to smage? Nej, det er kun én smag. Men det kan være en af to. Jeg ved ikke helt, hvilken en af dem det er, men... Jeg kan smage det så godt, det er Candy Floss. Det er det. Sådan, mand. Den sad rent, den der. Jeg troede lige, det var jordbær. Bam. Og jeg pauser. Så er vi tilbage. Og de har hver især selv valgt 3 nye. Ja, ligesom første runde. Ja. Det er det sidste runde, bare the way. Så Ellie, hun får den første. Ja. Bup. Prøv at give den til Ellie. Bup. Sådan. Hindbær. Tror du, det er hindbær? Jeg tror ikke, at... Jo, det kan sagtens være en wild cherry. Det tror jeg faktisk, du har. Det er sådan en rigtig stærk smag i starten. Det kan være den eller en pomegranate, men altså, de smager ikke helt det samme. Med en pomegranate. Det er sådan en melon, så vidt jeg ved, sådan en anden slags frugt. Nej, jeg vil prøve at smage drage på. Det er en spurt. Luk øjnene. Nej, det er jo selvfølgelig... Så jeg ikke have Charlie den. Ja. Må jeg kigge? Ja, det må godt. Wow.
Nu gør du meget. Ej, Charlie, du har taget min metode. Hvad kan det være metode? Øj, den smager tydeligt, det jeg tror, den er. Marshmallow. Ja. Tydeligt, du kan sagtens smage det. Det var den, jeg fik på. Okay, så er det... Helt seriøst, du kan... Luk øjnene. Altså, den er god, og den er god. Ja, det sagde far. Det tror jeg i hvert fald, den er. Ja, okay. Jeg prøver at kaste den ned i halsen på dig. Ja, så der er meget herovre. Hvad tror du, det er? Det ved jeg ikke. Og jeg har glemt, hvad det hedder. Det er sådan noget... Prøv at beskrive det. Ej, det kan jeg ikke. Er det en frugt? Er det en frugt, hvis der? Altså, jeg er ret sikker på, at det er... Ja, hvad det er. Altså, jeg tror ikke, det er jordbær. Det er måske lidt for sent. Altså, hvis det er det, jeg tror, det er, så er sådan noget med, at man kan få det med mange forskellige smage, sådan egentlig. Men Jamen, hvad er der på? det er noget, man tykker meget på. En masse ting. Det ved jeg ikke. Okay, jeg gætter bare for jordbær. Jeg ved det virkelig. Bubblegum. Ej, hvor lækkert. Hvorfor siger du, kan jeg godt smage den? Jeg tager det bare en skab. Nå, jamen skal vi sige... Nu er alt for Bye, den her bye. video. Jeg skal hjem igen, for jeg skal op til rummet igen. Ses. Bye, bye. Jamen, Ses, husk at like og subscribe. Og indtil da, så ses vi bare i næste video. Hov, hvad var det?